bare lige den her kørende. Den vil ikke køre. Alright, så vi er ved trianglen. Vi er nu... Eller nej, er vi i gang nu? Ja. Du skal lige sige, når vi er i gang. Vi er i gang. Der var det helt vent for. Nej, tak. Nej, okay. Så hvad har du lavet i dag, for eksempel? Jeg har været til et debatarrangement på en skole. Det var ret fedt. Ja, det gik godt. Ja, synes jeg. Men der er sådan lidt... Der er lidt, vi skal lige forklare den der med 24-årsreglen der. Ja. Der er sådan lidt forvirring omkring, hvad vi mener. Men når man får det forklaret, så er folk totalt cool og ved, hvad vi mener. Ikke? Var det den sværeste punkt at forklare? Ja, det synes jeg lidt. Ja. Det synes jeg lidt. Men altså, sådan er det. Vi kører. Ja. Vandt du det der klapsalve-konkurrence? Hvem var de andre kandidater? Nå, det var Søren Pind og... En, der hedder Martin Henriksen fra Dansk Folkeparti, og en, der hedder Johanne og Jakob Bjerregaard fra Socialdemokraterne, og en fra Ny Alliance, ja. Vanilla Kur. Lassel, eller? Ja, ja. Alright. Gamle radikale. Ja. Yeah. Utrolig flink mand. Og dem fik du, dem vandt du over? Jeg har det ikke sådan. Jeg tror ikke på det der, man skal vinde over hinanden. Jeg tror på, at man skal fremlægge sine synspunkter, og så må vælgerne sgu egentlig selv finde ud af, hvad de vil. Det tror jeg på, ikke? Alright. Det skal vi gøre. Vi tales. Ja. Yeah.